Mit væsentligste indspark, når du arbejder med forskningskommunikation, det er, at du er nødt til at tænke og arbejde ret strategisk med det. For at nå de mål, du har for din forskningskommunikation, og for at få succes med den, så skal du gøre dig nogle vigtige overvejelser om, hvad det egentlig er, du gerne vil opnå, og i forhold til hvem. Og det betyder, at du skal blive skarp på, hvad er dine mål i forhold til forskningskommunikation? Hvilken type forsker ønsker du at være? Hvem vil du gerne kommunikere med, og hvorfor? Og endelig, så skal du selvfølgelig også bruge tid på at overveje, hvad er det så egentlig, du vil fortælle? Der er jo rigtig mange gode grunde til at kommunikere omkring sin forskningskommunikation. Det kan være at fortælle om sin viden, så andre får gavn af den. Man vil rigtig gerne kvalificere den offentlige debat, sådan at diskussioner kan foregå på et oplyst grundlag. Og samtidig så er der rigtig mange forskere, der fortæller os også, at synligheden i de her både traditionelle medier og på de sociale medier betyder, at de faktisk bliver kontaktet af andre forskere. Og på den måde kan det her med at være synlig i medierne faktisk også hjælpe til at skabe netværk. Der er selvfølgelig også nogle ting, man som forsker kan være lidt mere nervøs for. For eksempel, hvad sker der med min forskning, når den nu endelig er i avisen eller på LinkedIn? Hvad vil andre tænke om mig? Man kan også være bange for, at det måske tager for meget tid, eller man kan tænke, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal gøre, man mangler simpelthen kompetencer og værktøjer til at komme godt i gang. Så for at få succes med din forskningskommunikation, så skal du i høj grad have dig dine mål for øje, og du skal også lave en plan. For ellers så risikerer du bare, at din forskningskommunikation bliver sådan spredt fægtning, og ikke når de mennesker, du faktisk gerne vil i kontakt med. Så prøv at spørge dig selv, hvilken identitet vil du gerne skabe for dig selv som forsker? Hvad er det egentlig, du vil sige noget om, og hvad vil du ikke sige noget om? Når du har taget de her overordnede beslutninger om, hvilken profil du ønsker at have, så bliver det meget, meget nemmere at afgøre, hvad du så i virkeligheden skal gøre. Altså, hvad du skal sige ja og nej til. Skal du sige ja eller nej til et interview i Aftenshowet eller Deadline? Og hvordan du skal agere på sociale medier, Facebook, LinkedIn, Twitter. Og så kan du i øvrigt med fordel lave en plan for, hvordan du kan nå de mål, du har. Fordi det er jo ikke nok bare at kommunikere den dag, din bog udkommer, eller den dag, din store konference afholdes. Der sker jo en masse, både før, under og efter sådan nogle begivenheder. Hvad kan du kommunikere omkring din bog, før den bliver udgivet? Hvad kan du kommunikere, når bogen udgives? Og hvordan kan du efterfølgende kommunikere for at fastholde fokus på bogens emne? Og derfor kunne jeg også godt her til sidst tænke mig at give dig en lille udfordring. Prøv en gang at sætte tid af til at overveje din forskningskommunikation. Hvad er dine mål, og hvem vil du gerne kommunikere med? Prøv også at skrive det ned, sådan at du fastholder dine tanker og idéer. Og prøv så også måske at foreslå dine kollegaer også at fokusere på forskningskommunikation. Måske endda arrangere et møde, hvor I alle sammen har overvejet og taget noter til de spørgsmål, jeg lige nævnte. Og faktisk, bare det at gøre det, bare at sætte det på agendaen, kan betyde en stor forskel, både for jeres individuelle forskningskommunikation og for den, I laver i fællesskab.